Vi lavede et metodekort for at fordre vores egen kreative proces, og det gjorde vi ud fra en teori om tilfældighed. Så vi tog en terning og slog med, og alt efter hvilket tal, der terningen landede på, så valgte vi så sensor, aktuatorer, bevægelse, rekvisit, tid eller relationer ud fra det tal. Så jeg kunne for eksempel slå en 2'er, og så skulle vi bruge ultralyd som sensor, og så en 3'er, og så skulle aktuatoren så have noget med skærmen at gøre. Og sådan blev vi igennem bevægelse, rekvisit, tid og relationer. Og derudfra så kom vi så frem til 3 aktiviteter, som vi kunne vælge imellem. De 2 robotter, som vi ikke har valgt, har været Cyborg Katapult, hvor ideen var, at man ved hjælp af en gyromotor, som man bevægede hurtigt i ring eller løb rundt med, kunne få aktiveret en motor og få opbygget kraft i den, og så få den motor til at kaste en bold, som lå på en katapultarm, ud og ramme en skydeskive. Hvor vi så bruger 2 motorer fra vores Lego Mindstorm til at drive den her motor. Yes. Den anden idé, vi har haft, har været Vælte Peter, som har været meget simplere. Vi skulle have et glat underlag, kunne være noget plastikfolie med noget sæbevand på, og derpå skulle der være en 2-10 saltoplante, som skulle have monteret en gyro. Yes, og den her gyro skulle fortælle, om der var mål eller ikke mål, og det skulle op på en skærm. Spillet, som vi har valgt at programmere robotten til, har vi valgt at kalde omvendt Sumobot. Det foregår således, at man har et rum, et stort rum, som er opbygget med en startlinje og en mållinje. Der er forhindringer i rummet, så robotten vil ikke kunne køre på en linje fra start til slut. Det gælder så om, at ved at påvirke robottens sensorer, at få robotten fra start til slut, uden om forhindringerne. Vel at mærke først, før den anden robot. Det er en ret simpel opgave, hvis ikke det foregik lidt inspireret af spillet Bottom, hvor brugerne har relation til hinanden. Det er nemlig muligt at pacificere modstandsrobot ved at trykke på tryksensor, eller ved at påvirke udtrykssensorerne. På den måde er der en intern kamp mellem robot og bruger. Den, der kommer først fra start til slut, har vundet. Vores robot, artefakt, er et lille køretøj. Det har nogle sensorer. Der har 2 ultralydssensorer, en på hver side, så når man tager hånden foran, så skifter den retning. Derudover så har den en farvesensor, som peger ned mod jorden. Når den kører over en bestemt farve, så stopper robotten. I vores tilfælde vil det være en målstreg. Derudover har den en tryksensor, som er placeret oven på robotten. Ved tryk, så stopper robotten. Vores robot har også nogle aktorer. Den har 2 motorer, som får hjulene til at køre rundt. Derudover så laver robotten noget lyd, når spillet starter, og når den kører over målstregen, og spillet er slut. Jeg vil lige kort snakke om programmering af vores Sumobot. Det jeg gjorde er, at jeg programmerede, først lagde jeg en loop ind, hvor jeg så satte motoren ind og satte den til at køre. Efterfølgende lagde jeg en forgrening ind, som jeg programmerede til tryksensoren, som fører til, at robotten stopper i 2 sekunder, hvis man trykker ved den. Og derpå har jeg lagt en forgrening, som reagerer på afstandssensoren. Hvis man kommer under 10 cm på, så drejer Sumobotten i den modsatte retning, og den har jeg indlagt også til den anden retning. Og så afslutter jeg hele loopet ved farvesensoren, som måler farven, den kører henover, hvorpå der bliver afspillet nogle lyde, og den stopper.